første år, at du har inviteret tatovører med? Jeg synes, det er så godt, fordi tatovørerne har en overset på. Og de er jo om nogen nogle fantastiske kunstnere, når man går ned og kigger på deres stand, og så ser de detaljer, der er altså skabt på hud. Jeg er fascineret af det, og jeg er fascineret af alt muligt slags kunst. Og vi tager også meget rundt i hele verden for at samle kunst. Jeg kører faktisk der på 20.000 km hver eneste år, og derfor har jeg på den ene kunstmesse om året. Fordi det er så et kæmpe stort arrangement. Vi skal rundt til alle i Europa for ligesom at vise dem. Og, så derfor så er vi også kommet på top 10-listen over de 10 bedste events i verden. Sidste år havde vi Sotheby's fra London. Med talentspejder, så vi ved ikke, hvad det er for nogen, der går rundt her. De går stille og roligt og meget professionelle, og så får man pludselig nogle kontakter. Og det er nemlig det, der også var vores formål, det er at bringe budskabet ud af den danske kunst. Det er meget vigtigt for mig, at tatovøren ikke er en glemt gruppe i kunstverdenen.